der er det står i kassen. Jeg kan lige på det. Så, altså måske kan I ikke høre os, for det larmer rigtig meget. Altså, Jonas han er lige ved at bip, eller nej, ikke bip, han er ved at få maden, og så skal vi have noget tips. Så vi går vores lille genvej. Måske er der sådan lidt mørkt der, men altså, sturt. Jo. Det er svært at tage handsker på med en hånd. Nej, jeg har fundet på. Okay. Hej. Og dit? Ikke køb det. Det smager forfærdeligt. Ja, det er sådan oksekødstykkerne, ikke? Der er sådan nogle klumper i. Til sådan. Ja. Så bare bestil alt andet end oksekød på pizzaen. Så fint. Så fint. Bare alt andet, for de bager heller ikke deres dej. Så. Ja, lad være med at købe noget. Altså, hvis man kan få anden pizza, så køb det. Ja, og så håber jeg, at de har bagt dejen. Hvis der er dej, det æder. Okay, nu skal jeg alligevel tage handsken af, for jeg gider ikke have sådan en chipshandske. Klar. Okay. Oh my god. Nej, okay. Vi er lige på vej op til hans klub. Håndboldklub. Klub. Ja. Og altså, noget virkelig trist er, at vi kunne have haft en kæmpe lejlighed. Og vi fik den ikke. Fuck, der var glat der. Den der kæmpe lejlighed, vi ikke fik. Det er trist. Så måske bliver det lidt mørkt. Nu skal I rigtig alle sammen have hånden af mig, for jeg skal sove sammen med de to der. Eller samme værelse. I skal hånden af mig. Er I ikke i klub? Nej. Nå? Hey, så? Du var forbi. Det var bare en dame. Jeg kender hende ikke. Ja, en dame. Ja, det er en sugkælling. Ja. Jeg ved godt, det kunne sige sådan noget. Og vi gider ikke nævne navne, fordi ja, det kan godt være. Og fordi jeg ikke kan huske navn til os. Ja. Det er de sidder og chiller. Ja. Det er de sidder og Der er chiller. nogle Minecraft Hej, der. Per! Og Hej, Vibeke! og Hej, Sofia, hej, Nadia, hej, Liva, hej, Selene, hej, Cecilia, hej, Camilla. Det er det, Selene. ej, what the... Og ikke Ja, de sidder derinde alle sammen. folk hedder. Ja. Dårligt. Den ene har briller. Den ene er irriterende. Nogen har make op på, det ligner. Hvad er det der for en rum egentlig? Og nu ligger hun mærke til storyen, tror jeg. Så er hun bare blind. Hun er ude. Hvorfor er du blind, jo? Ej, det magter ikke, der kom. Det magter ikke nogen. Hun er blind. Måske er der lidt mørkt, fordi der er ikke noget lys her. Der er ikke noget lys herinde. Ja. Det er fordi, der er en pige fra hans klasse, der hedder Sidine, som er mega irriterende. Sådan mega irriterende. Ja, hun er rigtig irriterende. Så vi slår hun, og hun er blind, så hun slår os ikke. Hun kiggede seriøst lige ved siden af os. Hun kiggede på os, og hun så os ikke. Okay, det lyder måske lidt dumt. Ja, hun så på en pige, som var sådan lige ved siden af, hvor vi stod. Ja, Og hun er ikke magt. nej. Og så... Det er bare nogle børn, der råber Okay. rigtig meget. Nu går vi bare rundt igen. Hej, Per! Hej, Per! Det var Per. Vi så ham ikke. Han står og skræller kartofler. Og var i gang med at snitte sig selv i fingeren. Han er dygtig. Ja, det er der knas, og det er tipsposen. Nu skal vi tjekke, om hun er blind. med til at stoppe hende. Det tror jeg nok. Ja, det tror jeg godt, det vil. Så vender jeg lige kameraet om.
Så nu var jeg vendt kameraet op. Og jeg tror, hun har fundet ud af, at vi er her. Det har hun ikke. Og der er andet, vi synes er pænt. De sidder og tegner. Totalt nørder. Hvis I kan se hende, er det hende, der sidder med brunt hår. Altså, der er to med brunt hår. Det er en, hende med den stribede trøje, de kan se det. Og så sådan lidt langt væk. Og grim. Altså, Jeg kan lige være mærke til, hun er alligevel for blød. men Men jeg har hørt ingen inde i det rum her, for du er et kigrum. De er fandme blinde. ja, de er blinde. Blind people. Hallo! Hophuder. Sig til dem, hvis de kommer ud for de tips. Hey, hvis I kigger på os nu, og finder ud af, at vi er her, får I 5 milliarder kroner. Nej, det kunne I ikke finde ud af. Det var jeg, hvis du er det. Nu er jeg røget på poten. Nå, det var lige min telefon, der slukkede. Typisk mig, ikke? Men, ja. Nu siger vi bare lige tak. Og måske laver vi en beatboostel i dag. Vi har spist nogle af dem. De fleste er bræk, så heldigvis. Fordi bræk, den er virkelig ulækker. Hvordan? Seriøst. Eller da jeg fik hundemad, det var seriøst ikke. Okay, men ja, den kommer måske op lidt senere i dag, eller i dag. Okay, hvordan? Nej, okay. Eller en anden dag, ikke? Ses! Vi ses. Kan lige sige ses? Ses! Hey, ses! Vel.